Jeg er politiwoman, og jeg skal afhøre dig i sagen om Lars Pedersen. Jamen, hej. Du er klar over, hvor alvorligt det her er. Jo. Hold kæft, hvor er du træls. Hvorfor gjorde du det så? Jamen, han har været træls gennem en længere periode, og så stod med et lægegevær i hånden, og så kom jeg sgu til at skyde ham. Var du psykisk syg, eller var du påvirket af narkotika? Nej, eller jo, jeg røg en enkelt joint eller to, men dengang røg jeg en del, så... Fortryder du dine handlinger? Nu vil jeg helst ikke snakke om de døde, men jeg har tilgivet ham for sine handlinger, så... Jeg ved godt, min søn har haft nogle problemer. Og han er lidt en bandit.